Proteinsyntesen. Proteinsyntesen starter med, at kroppen sender et signal til cellen om et protein, hvorefter cellen laver et DNA-par ved brug af DNA-polymerasen. Efter det kommer transkriptionen. Transkriptionen er, hvor DNA'et bliver omskrevet til et RNA ved hjælp af et talprotein kaldt RNA-polymerase. RNA-polymerasen går ind og skiller DNA-parret ved at binde sig til promotoren i DNA'et. Så skaber RNA-polymerasen en præ-mRNA med det komplementære DNA, hvis det er eukaryot, og bare et færdiggjort mRNA, hvis det er en prokaryot. Den anden DNA-streng bliver kaldt den kodende streng, fordi at den er identisk med mRNA'et, bortset fra at guanin-nukleotiderne er blevet skiftet ud med urasil-nukleotiderne. Efter det bliver præ-mRNA'et modificeret til mRNA. Det sker ved at en guanin-nukleotid med 2 fosfatgrupper sætter sig som en hætte, og at en gruppe på 50-250 adenin-nukleotider sætter sig som en hætte på mRNA'et. Men præ-mRNA'et er stadig ikke klar til at forlade kernen. Der skal nemlig også såkaldte splisiosomer til. Splisiosomerne fjerner store områder af det oprindelige molekyls nukleotider. De fjernede dele kaldes introns, og de tilbageværende kaldes exons. Så begynder transitionen. Transitionen er, når mRNA'et bliver rykket ud af cellekernen. Her begynder transitionen altså, hvor mRNA'et binder sig til et ribosom. Når det sker, begynder mRNA'et at tiltrække tRNA'et, som er bærer af aminosyrer. tRNA'et sætter sig på mRNA'ets komplementære antikodons, der består af 3 nukleotider. tRNA'et bevæger sig fra A-site til P-site, og til sidst forkobles det fra ribosomet på E-site, og aminosyren sættes sammen med den hosliggende aminosyre fra det næste tRNA, indtil der kommer en kæde af aminosyrer og danner et protein. Når proteinet er færdigt, er det generelt et stopkodon, som ødelægger mRNA'et, så der ikke bliver dannet flere af den slags proteiner, uden den danner en ny mRNA. Under transkription er der nogle forskellige faktorer. Før RNA-polymerasen kan binde sig til faktorerne, bliver der nødt til at være nogle proteiner bundet til. Før transkriptionen kan begyndes, vil de basale faktorer være bundet til en lille del af promotoren, der har en sekvens, der hedder TATA, og bliver også kaldt theta-regionen. Det første protein binder sig til theta-regionen, og derefter binder der til nogle andre proteiner til det. De danner tilsammen et kompleks, der vil være i stand til at fange RNA-polymerasen, som gør, at RNA-polymerasen kan binde sig til DNA'et. Disse faktorer kan ikke fremme eller hæmme produktionen. Derefter binder der et andet sæt faktorer til de basale faktorer. Og til dem binder der så et protein, der hedder aktiverer. Disse aktiverer er et protein, der fremmer produktionen. Aktiverer binder sig til en del af DNA'et, der hedder enhancer. Enhanceren ligger et stykke væk fra promotoren. Når sammenspillet mellem disse sker, fremmer det aktiviteten af RNA-polymerasen. Der er et andet protein, der kan hæmme produktionen af RNA-polymerasen, og det hedder en repressor. Denne repressor binder sig til en del af DNA'et, der hedder silencer, som også ligger et stykke væk fra promotoren. Når repressoren og silencer er bundet til hinanden, kan aktiveren ikke længere binde sig til enhanceren. Repressoren hæmmer altså aktiviteten af RNA-polymerasen. For at prokaryoten, som E. coli skal kunne nedbryde laktose, skal den have gener, der koder for laktase. Cellens gen har nogle forskellige regioner. Den har LAC-Z, LAC-I og LAC-K-regionen. LAC-Z koder for et enzym, der kan ødelægge laktose til glukose og galaktose, og LAC-Y, som koder for et protein, som hjælper med at transportere laktose ind i cellen, og LAC-A, som koder for galaktosid acetyltransferase, hvis rolle man stadig er usikker på. LAC-operationen kan tændes og slukkes. Lige foran genet findes der en operatorregion. Hvis der ikke er laktose til stede i cellen, vil der ikke være bundet
en repressor til overrulning. Når den er bundet til overrulning, kan RNA-polymerasen ikke binde sig til promotoren og kan ikke udføre transkription. Repressoren er et protein, som laves af et gen, der hedder LAC. Det gen er altid aktivt, så der vil hele tiden være dannet repressor. Hvis der er laktose til stede i cellen, som man kan se på billede 2, binder laktosen sig til repressoren, så den ikke kan binde sig til overrulning. Det betyder, at RNA-polymerasen kan binde sig til promotoren, og mRNA bliver dannet. Hvis der både er glukose og laktose til stede i cellen, vil en anden reguleringsmekanisme tænde. I cellen er der et nukleotid, der hedder CAMP, og sammen med et protein CAP er de nødvendige, før polymerasen kan binde sig til promotoren. Hvis mængden af glukose er så høj, at CAP nedreguleres, og transkriptionen sker altså ikke lige så ofte. Der kan også ske det, at får 3 nukleotider, som fortæller dannelsen af proteiner til at stoppe, så vi ender med et forkert protein. Så er der også en frameshift mutation. Under en frameshift mutation bliver der enten fjernet eller tilført et nukleotid, og herefter bliver aflæsningen så forskydes, så de efterfølgende aminosyrer potentielt kan blive forkerte, og vi ender med et helt forkert protein. Da prokaryoter ikke har en cellemembran, kan mRNA og ribosomerne arbejde sammen, mens mRNA bliver lavet. Translationen går altså i gang, før transkriptionen er færdig. mRNA i prokaryoter indeholder flere koder for forskellige gener. Når generne ligger så tæt på hinanden, vil der blive dannet flere proteiner ud fra et mRNA. Da eukaryoter har en cellemembran, bliver mRNA nødt til at passere cellemembranen for at kunne starte translationen. mRNA'et bliver modificeret, før det kommer ud i cytoplasmaen, hvor translationen begynder. Introns bliver fjernet fra mRNA'et og sat sammen igen, så den kun består af exons. Der bliver sat en hætte og en hale på, så mRNA'et derfor kan passere cellemembranen og ud i cytoplasmaen og starte sin translation. mRNA hos eukaryoter koder kun for et specifikt protein. Der er 2 forskellige mutationer, en punktmutation og en frameshift mutation. En punktmutation er, når et enkelt punkt eller nukleotid bliver kopieret forkert, og en af aminosyrerne potentielt også kan blive ændret, så vi ender med en anden aminosyre, og det endelige protein er forkert. Men der kan også ske det, at vi får en tavs mutation, og der stadig bliver dannet den samme aminosyre, så vi ender med det rigtige protein.